Guess who's back again. Hej sammen og velkommen til. Mit navn er Jakob. Og mit navn er Jens. Og vi skal være jeres værter i dag. I det næste på udsendelse vil lige få nyheder om alt, der sker her på skolen. Lige fra sjove arrangementer til hvad musik der dur, og hvad der ikke dur. Og selvfølgelig love. Vi vil lige spille en sang for jer, og når vi kommer tilbage, har vi en gæst i studiet. Her er Holiday af Green Day. Velkommen tilbage. Vi sidder nu her i studiet med Frederik Mortensen. Hej. Hej Frederik. Hvad synes du om musik? Det er jo et ret godt spørgsmål. Jeg elsker musik. Det kan jeg godt sige dig. Hvad er der ved musik, som du godt kan lide? Jamen det er virkelig god til at for eksempel at kontrollere ens følelser. Hvis man er rigtig sur, så bare høre noget rigtig surt musik, så bliver man hurtigere glad. Synes jeg. Hvad for noget musik er det så, som du mest hører? Jeg hører mest noget rockmusik og punk rockmusik. Ja, som altså sådan noget som Green Day og Guns N' Roses og ja. D&D og sådan noget. Ja, faktisk. Du spiller i skolebandet, og du spiller guitar. Hvorfor startede du egentlig med at spille guitar? Det var min kammerat. Han var kommet hjem fra efterskole, og før det, der havde jeg længe gået over og købt en guitar, fordi det var mega fedt, hvis jeg kunne lære at spille guitar. Og så kom han hjem, og så havde han købt en guitar, og så tænkte jeg, okay, nu køber jeg også en guitar. Og så købte jeg en guitar, og så faktisk næsten en uge efter eller sådan noget, så blev mig og min kammerat enige om, at vi skal lave et band. Selvfølgelig skal vi lave et band. Og så spiller han bass, og så spiller jeg guitar. Og så har jeg faktisk spillet band lige siden, at jeg købte min første guitar. Okay, hvad hedder det band? Bandet hedder Colors of the Shining Night. Hvorfor har I valgt at kalde jeres band det? Det er en lang historie, men det er, altså vi har valgt at beholde det, sådan, fordi det er sådan et langt navn, og der er ikke så mange, der kan huske det første gang, de hører det. Og der er ikke nogen, der kan, altså mange steder, vi har skulle hen og spille. Og sådan noget, så har de ikke kunne stadig det rigtigt. Så har der altid været et eller andet. Så det er ligesom nu her, der har du skrevet Colors of the Shining Stars. Det hører ikke rigtigt. Men og det er ligesom blevet til sådan et fænomen, at Colors of the Shining Night, det er ligesom, det er navnet, som ingen kan huske. Så derfor har vi valgt at beholde det blandt andet. Vi vil gerne spille en af jeres sange, som hedder Shady Love. Kan du fortælle os lidt om, hvad den handler om? Ja, altså Shady Love, det var vores allerførste sang, vi skrev. Og den har set meget anderledes ud, end den gør nu. Fordi allerførste gang, vi fandt på den, der var den meget mere heftig end den anden, sådan noget, så man ikke skulle tro. Men altså, den ændrer sig meget siden den blev lavet, indtil vi er færdige med den nu. Sådan betyder nu. Så her, hi, Shady Love af Colors of the Shining Night. Take it away. Oh.
Nu skal vi til dagens kærlighedsindslag. Dagens indslag er dedikeret til Torbjørn Johan Pedersen og Natasha S. Bøjsen. Vi har sendt Malte ud for at tale med en ven af turtelduerne. Torbjørn og Natashas forhold, det er meget smukt. Jeg tror snart, at der kommer til at ske noget af de to. Torbjørn, han føler sig meget rodløs. Natasha, hun er bare yderlig. De deres dage går inde på værelset, hvor de bestemt ikke holder hånd. Det gør de sgu ikke. Men det gør de, når de er sammen med alle andre folk. De låser tit døren. Og kun meget få mennesker må komme derind. Det er smukt. Ja, hvis det ikke lyder som kærlighed, så ved jeg ikke hvad. Hverken Torbjørn eller Natasha havde lyst til at blive interviewet til programmet. I wonder what it feel like to do that shit. Nu er det tid til dagens joke. Her kommer den. Jakob, kan trøjer flyde? Det tror jeg, hvis det ikke lige de kan. Kan jakker? Ja, det var så dagens joke. Yo, this one right here is for the dropout of school. Tune in, turn up, drop out. Jamen, hej alle sammen. Nu sidder jeg her i dag med månedens elev. Ja, det er Søren Gram, vi har med. Søren, fortæl mig noget om dig selv. Jeg skal fortælle noget om mig selv. Okay, jeg er 15 år gammel og elsker at spille guitar. Hvor er du fra, Søren? Jeg er fra Vejle. Vejle, dejlig by. Ja. Har du nogen hobbyer udover guitar? Jamen, jeg elsker at se fodbold og spille det. Ja, du er også en speciel person, kan jeg mærke. Hvad er din livret, Søren? Min livret, det er burger. Burger, det er også lækkert. Er du andet og specielt ved dig selv, eller er du bare en helt normal dreng? Ja, jeg render rundt og øver mig på at beatbox lidt. Beatbox? Må jeg få en demonstration? Ja, det var fancy. Det var lækkert. Den får en 10 ud af 10. Super. Har du andet om dig selv, Søren, eller er det, hvad vi har taget for i dag? Jeg har sgu ikke så meget om mig selv egentlig. Jamen, det var super lækkert. Tillykke med at være månedens elev, Søren. Super. Mange tak. Tak fordi du ville komme. Det var så alt, hvad vi havde for i dag. Tusind tak, fordi I hørte med, og vi håber, I vil høre med en anden gang på Gensyn.